Årsopgørelsen er ude, og der er én ting, de fleste glemmer at kontrollere. Hvert år går mange glip af penge, som de egentlig har ret til, fordi de ikke får kontrolleret deres årsopgørelse ordentligt. Vi gør det her, fordi hver en krone tæller, når man sparer op til et bryllup. Tip 1, det er, at man lige skal tjekke, om man har fået alle sine fradrag med. Det er jo blandt andet sådan noget som befordringsfradrag, altså kørselsfradrag, hvis man har fagforeningskontingent eller A-kasse, eller hvis man eventuelt har nogle rentefradrag, man kan skrive på. Tip 2, det er at få justeret sin forskudsopgørelse. Går du fra SU til en løn, eller går du fra en løn til en SU, eller skifter du job, så er det vigtigt lige at få registreret, sådan så din skat kan være rigtig. Og 3, det er de penge, du får ud nu, de skal så gå direkte ind på enten en opsparing eller noget investering, for at de ikke forsvinder i et usynligt forbrug. Det gør vi. Vi har sat det ind i vores bryllupsopsparing, for vi sparer 200.000 kroner op til vores drømmebryllup på et SU-budget. Så følg med her, for vi deler alle vores sparetricks undervejs.